Velkommen i bygningen. Et levende kulturhus midt i Vejle. Bygningens historie går langt tilbage. Siden 1920'erne har huset dannet ramme om masser af aktivitet og fællesskab for byens borgere. Bygningen har gennemgået en renovering, men den gamle stil og charme er bevaret, og huset er i dag et velbesøgt kulturhus med et væld af muligheder. I underetagen ligger bygningens spillested. Med teknik i topklasse og en hyggelig intim atmosfære er du her sikret en super god musikoplevelse. Der er koncerter i mange forskellige genrer og helt sikkert også noget for dig. Følg med i koncertkalenderen på hjemmesiden eller få den tilsendt på mail. Hele 10 mødelokaler stilles til rådighed for både foreninger, virksomheder og institutioner. Mødelokalerne har plads til op mod 35 personer. Du kan nemt og bekvemt reservere et mødelokale via vores hjemmeside. Åbne foreninger, der melder sig ind i bygningens brugerforening, har gratis adgang til mødelokalerne. Andre betaler et beskedent lejegebyr. I bygningen findes også 2 af Vejles smukkeste sale. De danner perfekt ramme om større arrangementer. Salene bruges til både møder, foredrag, konferencer, dans og akustiske koncerter, dog aldrig til private fester. Bygningens hyggelige café finder du på første sal. Har du brug for forplejning til dit arrangement, er caféen klar med gode idéer. Drejer det sig om mindre bestillinger som kaffe, kage, sandwich osv., kan du nemt bestille det via hjemmesiden. Her kan du også bestille heldagsforplejning. Har du særlige ønsker eller et stort arrangement i sigte, kan du ringe og få en snak med køkkenet. Du er naturligvis også velkommen til bare at kigge ind og få en frokost eller andet, når du alligevel er i byen. I caféens lokaler er der også løbende udstillinger. Forskellige kunstnere udstiller på skift deres malerier og fotografier. Helt på toppen, på 3. sal, ligger bygningens kreative zone. Her kan du blandt andet arbejde med glas, sølv, keramik og maling. Der arrangeres også løbende kurser i forskelligt kreativt håndværk. For at bruge kreativ zone, skal du melde dig ind i bygningens brugerforening. Udover medlemskabet, skal du selv betale for de materialer, du bruger. Du er også velkommen til at tage dine egne materialer med. Der er skiftende åbningstider i kreativ zone. Lige uger er der åbent om aftenen, og ulige uger om dagen. På 3. sal finder du også bygningens biograf. Med plads til omkring 30 personer er den ikke stor, men den er hyggelig. Du kan for eksempel bruge biografen, hvis du skal vise en DVD eller et PowerPoint-show i forbindelse med et møde, du holder i huset. Er du musiker, og har du brug for et sted at øve, så er det også på 3. sal, du finder bygningens øvelokaler. Lokalerne er på delebasis, og 2 af dem er udstyret med komplet baggear. Der betales månedsvis for brug af lokalerne. Vi håber, du har fået lyst til at kigge indenfor. For at komme frem til bygningens hovedindgang, skal du igennem indkøbscenteret Marys. Du finder os i hjørnet, lige ved Kulturtorvet. Vi glæder os til at se dig.